Hej, jeg vil gerne vise noget om, hvordan man kan lave en webside om til en PDF-fil. Det er meget nemt at gøre det. Man kan godt bruge Google Chrome til at omdanne en webside om til en PDF-fil. Og hvis man for eksempel har fundet en side, som man gerne vil gemme som en PDF-fil, der kan man godt gå derop og så trykke på udskrive. Eller man kan også godt højreklikke og så trykke udskrive der. Det er så to måder. Og her kan vi se, hvordan siden kommer til at se ud, hvis vi vælger at gemme den som en PDF-fil, eller hvis vi gerne vil udskrive den. Men det er så ikke udskrivet, vi skal få den til at gøre. Så i stedet for det, så trykker vi på skift her, og der vælger man så gem som PDF. Og så kan man godt gemme den. Men her nedenunder er der også et andet side, som jeg ikke synes, det er så aktuelt at gemme. Men det er kun her den første side, jeg kun hellere vil bruge. Så derfor skriver jeg bare ind her i feltet, som er den første side. Og så gemmer jeg selve siden. Så kan jeg godt gemme i den mappe, hvor jeg selv foretrækker. Men jeg vælger så bare at skrive brug. Og filen ligger så lige her. Og her kan man se, at website er blevet til en PDF-fil på A4-format. Og det er så en fil, jeg kan have på på min eget computer. Det var så noget om, hvordan man kan lave en webside om til en PDF-fil.